Ja, jeg hedder Claus Christensen, og jeg er medejer af Skanderborg Produkt. Og vi har valgt at købe en Sønderbuk til at håndtere vores jern- og metalaffald. Og det har vi gjort igennem UL-mobilkraner. Og det er vi rigtig, rigtig godt tilfreds med. Og vi har haft maskinen i 3 år, og faktisk ikke haft nogen driftsomkostninger på den, udover det almindelige service. Og når vi ringer og bestiller en tid, så kommer de med det samme. Og de er utroligt kompetente, de mekanikere, de sender herud.